Warning, this video is on Danish, so if you don't understand the Danish language, så piss af. Velkommen til en video fyldt med Minecraft Raiders. Håber du nyder den. Men jeg synes altså Minecraft er noget lort. For that er mit ben! Men lige en smule tysk. Hvad kan I sige på tysk? Jeg kan tage en smule op i tysk, men det kan ikke tage tænke sted, jeg skal. Den helt store, jeg er kendt for på skolen, ikke også? Det er plattenchokoladen. Bare fordi jeg sutter til tysk, behøver man da ikke at gøre grin med mig. Sukker. Sukker! Du må ikke tage på sukker! Du har lavet en stensvær! Død over zombie! Alle de dage, jeg har ødelagt mit liv! Jeg sutter nu! Også dig, skelet! Hør! Læg dig ned og sov. Giv mig din pige. Okay. Og fuck af. Den søde lille farm, du har her, Tor. Jeg kommer ikke ud. Helt ærligt, her sidder jeg og råber og skriger, og så snakker jeg om farm. Slut! Nej! Nej! Nu skal jeg respawn alt det der lort, og så kan jeg gå hen og hente mine items igen, hvis jeg er heldig. Så er jeg langt under jorden. Og jeg tror, jeg tisser en lille smule i bukserne. Ja. Hvis du var under 5. Nej, jeg er 5. Eller så min alienfigur, han må da mindst være 5. Du gammel er rundvæsen. Der er en spider i huset, tror jeg. 5.583. En halv. Og jeg er i gang med at tage en gris. Hvor købte du egentlig det der alien-kostyme? På et lobby. Jeg tror kun, han kostede en 5'er. Og så tog jeg ham på, og så fuckede han mig op. Og tvang mig til at lave video, og så det er gået sådan lige siden. Jeg drikker lige noget sovs. Det første var videoer, da du købte. Undskyld. Hvad var det? Jeg blev kvalt. Ej, for helvede. Gå nu væk. Tor, jeg tror, der er en spider i huset. En spider? Edderkop. Ah, okay. Jeg troede, det var de der, der laver bog eller får mærker og sådan. Vi kan bare jeg er sådan en. Undskyld. Ja, jeg er sådan en spider. Det er nok heller ikke en god idé, I at knive og sådan noget. Så det. Skeleton i huset. Brug din kniv! Så gå væk, din fucking lort! Jeg hedder zombier og skeletter! Kan man ikke bare spille på peaceful i det her lort? Desværre ikke. Hvad spiser du? Tyggummi. Tyggummi. Og jeg har bolcher med. Nej. Jeg har ikke noget lige nu. Vil du så have nogle bolcher? Åh, jeg tror lige, jeg slog en brud. Ja, det gør jeg ikke noget. Okay. Der er et spider ude foran huset. Og den har en dolk med. Tor, du mangler en trapdoor. Ja. Dun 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 dun. Hey, der er ulve! Er der hunde? Ja! Masser af hunde! Hvor er du henne? Jeg vil have en hund. Jeg har ikke nogen kødben. Hvad gør jeg? Jeg har 10. Kan man godt, kan man godt give æbler til hunden? Nej. Hvor er du henne? Tor? Må jeg få nogle kødben, så får du den her cooked pork chop. To kødben. Hvad sker der, hvis jeg gør hunden sur? Ja. Hvad sker der, hvis man slår en hund? Det er ikke godt. Oh fuck, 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 fuck. Oh my god. Det var ikke godt. Fuck, nej. Nej, jobs. Fuck. Du kan få. Jamen, nej, det er min Tor. Tor, det er min. Tor, det er min for. Se, det er et nøgen for. Ja, det er for. Hvor du ulækker. Nej. Ja. Jeg får forret til at stribe. Det er jo ikke godt. Det er jo ikke sundt, det der, Frederik. Det er det da. Det er da ikke sundt. Han er jo en Tor, han er jo godt. Han er Tor. Okay, så er de i orden. Du må godt. Du kan godt have det. Du får i et for meget, vil du svare. I midt, så glør jeg mig lidt på benet. Jeg glør mig på. Benet.
Men jeg tror ikke, der sagde noget andet. Ja, det vil jeg helst ikke høre, hvad det var, du hørte, men... Det vil jeg heller ikke. Nej. Ja, fordi jeg elsker dig. Må du ikke. Men hvor er du ikke henne? Og alle mine items... Hvor er der en uld? Der er en uld til mig. Nej, nej! Yay! Kom her, items! Men hundene, de er altså væk. Ja. Men der er køer i stedet for, vi har køer. Jeg har ikke noget mod køer. Hvad fanden skal det betyde? Nå. Vil du have noget? Nå. Det er coke. Yay, hvad så coke? Det kan vi lad godt lide. Kom coke til morgenmad, coke til aftenmad og coke til... Lad os du kommer herover og du... Nej, det er okay. Kan du væk? Forkuttet lortefugl. Jamen, hvad med en hund? Nej, en hund er fugl. Hitler. Væk, Frederik. Væk. Frederik, kom og spiser dig. Og nu laver jeg læderbukser. Yeah. Jeg har lavet noget andet. Nu laver jeg læderbukser. Jeg laver sådan, nu laver jeg. Frederik. Det ser ikke særlig pænt. Kommer jeg i mine læderbukser og mit metalsværd, og jeg tænkte mig at se, om jeg kan finde tilbage uden at dø. Jeg kan dø nu bare skidt, ikke? Men hvad for en vej var det, jeg kom fra? Okay. Det er også en kør. Jamen lidt. Hvad var det for en lyd? Nej, jeg løber den forkerte vej! Vent, jeg er der næsten. Kom og forsvar mig! Jeg er næsten helt ved huset, og jeg har kun ét hjerte tilbage. Og der er en edderkop, der har set mig. Okay, der er to edderkopper, ja, der har set ja. Der... Jeg kan se jeres hus. Jeg kommer nu. Skal ikke blive overrasket, hvis jeg bliver slået ihjel lige om lidt. Er I inde i huset? Ja. Okay. Der er en skeleton. Hjælp! Kan I se mig? Jeg kommer. Hjælp! Nej! Au! Jeg har et halvt hjerte! Nej! Lord, hvor er du? Der er en spider lige udenfor. Der står et skelet oven på huset og skyder efter mig. Pas dig selv! Fint ballet! Fjern det, Thor! Ja, jeg har stadig mine læderbukser. Nu skal I se, hvor grimt det ser ud. Der! Du skal ikke grine. Prøv at se, hvor flot det ser ud, Jesu. Se, jeg har et spand fyldt med. Mælk. Det er mælk. Det er bucket of milk. Jeg tror ikke, det er mælk. Nej, så. Nej, det er mælk. Det er det. Jo, jeg troede, jeg kunne lave et vandfald. Det kan jeg nu. Vandfald! Jeg vil nå først. Jeg griefer! Yay! Hvor langt kan det her vandfald egentlig blive? Åh oh, nej! Hvad så? Hvordan går det? Kom hen og se skiltet! Og hvad? En stige? Kuk engang! Kuk heller engang! Hvad er det? Nej, det her jeg arbejder væk! Okay. Væk! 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 Jeg arbejder her! Kan det er mit arbejde! Væk! Væk! Så det du prøver at sige til mig, det er, at dit arbejde, det er at sælge coke? Ja, ud af at tænde knive efter dig! Fedt! Nå klar, Misse Kat! Død din langsomme død! Fedt! Jeg har jo en bokkesel! Nej, det må du ikke! Så hen, der er bare en lava i stedet for! Åh, shit! Og mælk! Ind med mælk! Nej, ikke mælk! Jo! Jeg tror, at katte godt kunne lide mælk. Det kan jeg også. Hit med den. Hit med den. Er du sikker på, at du vil drikke det her? Ja. Det er jo ikke engang sikkert, det er mælk. Okay, drik. Her. Okay, så godt. Hvad for helvede? Oh, så klap nogle gange. Jeg tænkte mig at gøre en ting, som man aldrig nogensinde må i Minecraft. Ses. Nej! Du må ramme lava! Ja, hvad så?
Det var ærgerligt for dig. Hej hej. Nu går jeg på eventyr. Ja? Nu går jeg på eventyr. Ja. Hvorfor helvede? Og forsvinder ned i et mørkt og sort hul. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay. Nej, jeg ramte bedrock. Jeg kan ikke spille med lige nu, jeg er nødt til at logge af. Nå. Vi ses. Hej hej. Ja. Jo. Så fortsætter min ensomme jagt. Efter lave. Så vi kan griefe på fodmål. Ved du hvad, jeg tror sgu også, jeg går. Jeg har noget vigtigt, jeg skal leve. Og... ja. Jeg skal også overraske ham der. Drengen med video med ham i Minecraft, så... Peace out! Det var bare, jeg ville fortælle dig noget. Filmer du? Ja! Jeg filmede jer i går, og jeg har lavet en video nu. Ligger du den på YouTube? Hvis jeg må. Det må du meget gerne. Okay. Super. Hvad? Hvad? Det skal jeg lave underligt. Godt. Så husk at sige det til Frederik, fordi han er også med. Så.